Så længe efter penge, der er. Ja, men der er sådan 3-4 fem stykker, der er derovre. Ja, jamen, det gør det jo også. Det ser også med de små, de er også det. Ja. Prøv at se multikasse A1000 nede i bunden. Der står der en... Der står, hvad hedder det... Du bøjser med sine unger. Og så vil de have dem væk, ikke? Det er meget godt. Nå, prøv at se, der er en af de der seksfase A1000 unger. Ja. Virkelig de har oppe sig med vand og fisk. Made a video. Mm-hmm.